Sofia, og jeg er procesingeniør her hos Saint-Gobain Isovere. Det er mine kompetencer som maskinmester, der gør, at jeg kan være procesingeniør. Efter folkeskolen, der startede jeg på gymnasiet for at give mig selv mulighed for at have en masse valgmuligheder i sidste ende. For jeg var ikke helt klar over, hvad jeg ville. Ingeniør, det overvejede jeg, men det blev lidt for generelt, eller hvad man skal sige. Det blev meget ensartet på det samme emne, hvor jeg så fandt ud af, at maskinmesterretningen, den var mere bredt ud, så jeg havde flere valgmuligheder. Det, jeg har taget med mig fra skolen, det er evnen til at sætte mig ind i nye ting. Jeg har lært, at vi som maskinmester er utrolig gode til at gennemskue systemer, og derfor er vi gode til at sætte os ind i nye problemstillinger. Min største opgave, det er at optimere i produktionen. Så er det også mig, der bestemmer, hvilken glassammensætning vi putter i produkterne. Og ja, der er forskellige ting, jeg sådan skal holde øje med. Og blandt andet energi er også min post. Der er ikke nogen arbejdsdage, der er ens.